Nu optager den. Gå lidt væk. Prøv at gå lidt væk. Det var sgu meget pænt tøl, den femvinger. Ja, det mener hun. Det har hun faktisk, ja. Kan man løfte op. Ja, ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Hun er i hvert fald ikke pakket. Nej, det er hun ikke. Ja, altså hun løfter pænt op i hovedet. Hun er faktisk rigtig sød. Ja, det er hun. Godt udtryk. Ja. Hun kan slappe af. Jeg tror ikke. Kan hun skride? Det er meget fint udtryk, John. Ja, hun går lidt stor over. Altså, hun går meget over, selvom hun det gør, er rolig i sin skridt. Jeg synes, de er så sjove, de der nordlyder. Jamen, de er skide sjove. De krejler. Det er... Jamen, også fordi de er så... de er så lige fremme. Altså, det er så... Ja, det er rigtigt. De er sådan... Ja. Det er en skov. Ja, men det er rigtigt. Fuldstændig. Ja. Hun har rigtig godt udtryk. Ja, hun er meget skøn. Hun ser sådan glad ud. Ja. Er det ikke rigtigt? Jo. Hun er ikke sådan en sørgelig. Nej, men det er rigtigt. Skal du ikke prøve hende? Jo, jeg skal prøve hende. Jeg skal bare prøve hende inde i ridehuset. Ja. Ja, men hun har dårlig skridt. Ja, det kan man måske lave om. Jamen, tror du ikke, hun har det, fordi hun... Jo, fordi hun er reddet mod kåring. Ja. Altså, ja. Ej, hun er sgu meget fed. Ja, hende kan jeg også godt lide. Ja. Ej, det er spændt på, når du har prøvet hende nu. Prøv at se hendes bagben. Ej, hun er faktisk ikke så slem. Nej, det synes jeg da heller ikke. Hun løb lige før. Hun har en flot. Ja. Også forpartsløft der. Ja. Jeg tror, han kan sætte hende ud. Hvad fik hun på klokker? Bare en spunk. Hun havde ikke noget vægt, vel? Bare den der beskytter. Hvad fik hun af 10-8 meter sko? Ja, det tror jeg. Ja, det kan hun. Altså, hun det tror jeg også. Sportsø, Ja. og hun er her. Hun gør ikke overhovedet. Nej, hun gør ikke den der. Nej, det er rigtigt. Hun er rigtig pænt travlt. Der skal hun jo ride. Men hun har det der med, at hun løfter sig op. Ja, men det er rigtigt. Det gør altså, hun. du kan se, man kan ligesom se, at hun når at spjætte lidt med sine ben. Det er helt tydeligt, hun har reddet mod kåring, ikke? Fordi hun har reddet frem, fart på. Ja. Ja. Ja, men også hvis hun får lidt flere rygmuskler, så tror jeg måske godt, at hun kunne holde den længere, ikke? Ja. Hun er sgu meget fed. Ja, det er hun. Det er hun. Ja, meget fin, ja. Hun er altså en meget fed hest, hun er. Jeg slukker lige her, Siske.